Hvad så altså, man kan se den her video? Den her video er ret håndholdt, det bliver ret rushet, men det er bare mig, der vil forklare, hvorfor jeg har slagget så meget på den kanal. Det, jeg har gjort, er, at jeg fokuserer rigtig meget på gaming-kanalen. Og det er jeg rigtig ked af til jer, fordi jeg ved, fordi for mig så burde main være første projekt. Det vil gøre sig følelse sådan det, men jeg er også følt, at gaming også er vigtigt, fordi jeg vil bygge den op, så den kan blive super fed til jer. Men jeg lover jer, at så snart efter den 1. oktober, der kommer der masser af videoer på den her kanal, fordi der har vi pause på gaming-kanalen. Og så skal jeg finde ud af, hvordan jeg gør det. Jeg tror, det jeg vil gøre næste gang, så det her ikke sker igen. Det er næste gang, jeg laver video på gaming-kanalen, det er, at jeg optager en hel masse upload og gør dem klar. Og så først begynder at starte, når jeg har gjort alt klar. Så jeg tænker, at jeg stadigvæk filmer til gaming-kanalen, men så efter det, efter deres 1. oktober starter, så starter vi først, når jeg har alt klar. Jeg kan virkelig godt lide den kanal, men jeg kan bedre lide den her, for jeg arbejder pisse hårdt for den her. Men jeg kan også godt mærke, at jeg er nødt til at få klik bag, for jeg til sidst kan ikke tænke sig lidt det. Og i det jeg sidder, for jeg sidder stort set og laver det samme. Og jeg vil gerne sige undskyld til jer alle sammen, fordi jeg har lavet den kanal stærk for jer, fordi I er subscribet til den her kanal for at få 4 videoer om ugen og få endnu federe content end hvad alle andre laver. Så jeg vil gøre mit bedste for at sørge for, at den her kanal bliver bedre. Jeg kan sige, at der kommer en video i morgen. Det er 100, det er fredag den 13. special. Det er typisk klip på fredag den 13. Hume. Så siger jeg ikke, om der er med, men jeg er ikke gang med at redigere videoen, og den er bliver super nice. Så har jeg, så tænker jeg, der kommer en video på søndag, og en video på lørdag. Eller en stream, det er jo lige sige på. Ja. Og i tal, jeg skal snart begynde Modern Mandag igen, for det bliver, jeg tror også, jeg er ved at forstyrre på, hvordan jeg får livestream til at virke endnu bedre, så Modern Mandag kommer stærkt tilbage, og vi skal altså have et schema, for måske skal vi gøre det hver anden uge, eller hver uge, så er det. Fordi jeg kan ikke bare gøre noget løs, fordi så kan det være, at der kommer flere måneder, før jeg får en, før der starter Modern Mandag, det er jeg rigtig ked af. Q&A sådan, det kommer også, men så tror jeg, det bliver sådan skiftet. Når jeg har Q&A, så kommer jeg op, men der kommer også vlogs sådan en dag, så jeg vil komme med det skyr, er også parat. Jeg har et afsnit klar. Jeg skal redigere et afsnit, som kommer på søndag. Hvis det ikke kommer på søndag, så kommer det næste søndag. Og så kommer der 3 Q&A Sundays i streg. Det bliver sgu nice. Så jeg synes bare, jeg vil sige undskyld til alle jer, der har fulgt, der venter på det fedeste content. Jeg arbejder på det. Jeg er på sagen. Så glæder til i morgen. Der kommer en super fed video. Og den skal op. Jeg er ikke gang med at redigere den. Jeg er ikke engang halv færdig, men jeg skal redigere den. Og den skal være færdig. Den skal komme ud i morgen. For din fredag 13. special. Fordi I skal have fucking noget typisk klik på fredag den 13. Måske kommer der også et Halloween special den 31. oktober, for det jeg kan ikke lave noget, men jeg håber. For typisk klik er den serie, der har fyldt max gas i år. Så det vil jeg selvfølgelig lave masser til jer. Og gaming-kanalen, den stopper ikke, men den holder pause. 1. oktober så holder den pause, og så finder jeg lige ud, hvornår jeg optager igen. Ved I hvad? Det var den vigtige video, jeg vil sige til jer. Så vigtig video på gaming-kanalen i morgen. Så det vil jeg bare lige sige, så husk at like og subscribe, og vi ses i morgen på både main og gaming, og så se, hey.